Mine ærede medlemmer af konseillet. ikke mere skal den adelige forfinede næse forstyrres af byens stank. Ikke mere skal folket kvæles i dunsten af deres eget affald. Deres majestæt. Jeg, kong Christian den 7., erklærer hermed krig mod lort. Fra i aften og fremover, så skal der 3 gange så mange natmænd på gaderne. Og hvor havde de så tænkt, at pengene skulle komme fra? Ja, det vidste jeg så, at de ville spørge om. Pengene skal findes ved at skære et mindre beløb af pensionerne for dem, der stadig har indtægter fra deres godser, og derfor ret beset ikke behøver nogen pension. Udmærket, deres majestæt. Flere natmænd. Og gourmand skal udnævnes til æresmedlem af konseillet.